Hej og velkommen til endnu en Mi Vintage Toys video. I denne her video kommer jeg til at vise lidt forskellige slim frem, som jeg har købt. Jeg kommer ikke til at snakke så meget, så I får bare lov til at læne jer tilbage og nyde de forskellige slim. Hvis I kan lide videoen, så husk at trykke på like-knappen og glem ikke at subscribe til kanalen. Men vi ses igen til næste video. Hej!